Anden Jensmed. 7. Er det ikke rigtigt, Stig? Ja, lille bjergeand. Der var 7 på byen. 7 lille bjergeand på byen. Den vokser med den der bestand. Ja, der var der. Jeg tror, der var sol eller 3. Der har været. Det er der jo. Det har der været indtil flere. Nej, det er jo det. Okay. Glem det ved det. Så 7 i alt er jeg med på. Jeg med en god historie. 7 er jeg med på. Ja. Så på det der metalstyre der. Har du lagt en video op i? Lagt op, hvad mener du? Jeg tænkte på dig, da jeg mellem dem, hun står. Ja. Jeg sad faktisk i Anders' bil, stort set næsten. Det har den anden også. Jeg troede først, det skulle virke mere bleg. Den virker mere bleg i vingerne, der er en kontrast, ikke? Det kan du se her. Der har vi undermine. Pisse dårligt vejr i morgen. Ja. Her har det været godt vejr. Lige her ved. De der, de lyser. De der, så er det. Det er jo samme, jeg har jo påstået, det kunne lige så godt være sådan noget. Hvad var det nu, at der er 2, der har fået taget et dårligt billede? Vi giver like 2 sekunder, når vi kommer. Den er kraftig og I en gruppe. Tamaristsvale, det er Rustsvale, det hedder den på norsk. Rustsvale. Den der rustsvale. Det lyder sådan lidt ordinært.
Ja, det lyder ikke som hit, vel? Nej, det lyder som om den er årlig i Norge. Ja. Skal jeg lige prøve at tage et billede? Ja, nu lyser bedre til at affotografere. Jeg kan sådan en til dig. fik et billede af den allerede formdags. Jamen det, ja. Jeg sagde, at det er Danmarks første rødrykke. Det er den første sikre. Ja. Heldigvis ikke skrevet nogen steder. Men det var også fordi, at jeg så det der som noget, en rest af landsvalgelsen. Ja. Og så tænkte jeg, det er jo perfekt mellemting. Ja. Og så det er den, han har taget i... Det var det eneste, jeg fik tilsendt. Ja. Han kan også se, han kan også lige... Altså, der ser den også. Og så tænkte jeg godt nok også, rød den er. Ja, man kan ikke se, fordi så ligger den skygge, det er sådan, hvor meget rød det er det i. Ja. Det virker bare meget farvet i forhold til selv rødrykkesvæg. Ja, det er helt klart. Nej, jeg vil ikke se det. Du har gjort tidligere. Så opgået helt god gang sok, så det er man klart. Jeg tror faktisk, at det er okay. Nej, men det var... Han er også hurtig, men jeg kunne også... Jeg ved ikke, hvordan det er at få et fly til København, fordi ellers kunne jeg godt forestille mig, at nogle af de der... At de sidder der, og så venter de på en melding, og så tænker de, fuck det nu. Vincent, han burde køre. Ja, men jeg tror, han er for...